What's up guys, Snapper her. I dag skal spille et spil, der hedder My Summer Car. Det her spil, det er fucking amazing. Altså, jeg kan ikke forklare, hvor fucking fedt det her spil det er. Forestil dig, at du er blevet født, right? Men dine forældre er ikke engang hjemme til at sige hej til dig. Så du er bare sådan kommet hjem, og nu skal du bare leve livet. Altså, det er jo simpelthen så fucking fedt. I så fald, hvis I ikke kender til My Summer Car, så kan jeg forklare jer lidt omkring det. Det eneste, man egentlig har at gå efter, er egentlig en seddel fra dine forældre, som egentlig bare siger sådan, byg bilen for helvede. Byg bilen. Og det er altså ikke, det er ikke helt nemt, som man nok kan se her. Det er altså, du skal bygge en motor fra scratch. Du skal bygge, hvordan, du ved, ja, som I nok kan høre, så er jeg altså bare forstand på biler, det har jeg altså. Det der med biler, det er bare mig. Det er bare den bedre del af mit liv, faktisk. Men det der, hvor at når du skal lave det der, hvor når bilen drejer, når rattet drejer, så drejer, ja, bilen, ikke? Så det skal man også gøre sådan noget. Det er en stor del af spillet. Men ved siden af det, så skal du også prøve på at overleve. Og ikke der med at overleve. Der er så mange ting, du nok godt mærke, ikke? Så skal man også have tjent penge, fordi at med den her bil, så kan du altså, du kan blive big business, ikke? Altså, du kan opleve de vildeste ting nogensinde. Såsom at køre rundt i bilen. Og køre rally. Og du kan også køre drag racing. Og du kan blive ringet op om natten af dine fulde fætter, der siger sådan, hallo for helvede, kan du ikke lige hente mig? Jeg er med barn. Og så siger du sådan, det kan jeg da godt, man, jeg skal bare lige køre min bil. Og så kører du lige rundt i bilen. Og så, altså det er så fedt. Altså hvis I ikke er blevet hooked på det, efter min pisse gode forklaring over, hvor fedt det her spil det er, så ved jeg sgu ikke. Altså så er I fulde gutter. Nå, det er musik. Det her spil, by the way, det er også meget realistisk, man. Så jeg kan lige hurtigt forklare, hvor realistisk det her spil der, for det er så godt nok, det er så meget, altså. Okay, så når du lige starter et game, så starter den her motorcykel med, at dens fuel tank simpelthen er lukket, right? Så skal du lige åbne den. Holy shit, hvis den er lukket, kan du ikke starte motorcyklen. Prøv at se på det her. Prøv at se, det kan jeg ikke starte. Så kan man så lige gå over her. Start den. Prøv at se her. Lige lidt. Det er så vildt, man. Det er så vildt. Okay. Og så skal man selvfølgelig køre, og man kan skifte gear, og man kan dræbe motoren ved at køre røden. Altså, det er stadig spilgutter. Men fordi det er så realistisk, se, nu tror jeg, man skal dræbe motoren, det gjorde sgu. Det er stadig spilgutter. Jeg ved godt, det er super realistisk og sådan noget der. Og med den her grafik, så er det jo lidt sådan lidt, altså, det er lidt svært at vide, hvad der er sandt og falsk efterhånden. Hvad fanden er der sket her? Den kan jeg godt stadig. Fordi et spil er så realistisk, så skal man også nogle ting for den her traktor til at starte. Så alle jer, der ved, hvordan man kører traktor, I sidder nok bare og skriger i mikrofonen eller i skærmen. Det er sgu da fordi, du skal trykke på knappen, mand. Men altså, man bare skal... Nej, altså, man skal et eller andet mere. Jeg kan ikke huske, det er sådan en gammel traktor, er det fordi, den skal have gas? Godt, men de skal have noget gas før. Vi prøver lige her. Det er fordi, den skal have gas. Så nu fik den noget gas, og så kan den køre lige om lidt. Okay, den må ikke så stille uden gasgutter. Så det er en ting, vi lige skal lære her. Prøv man. Er den i parkering lige nu? Prøv man, hvis vi skifter gear op. Prøv man. Jeg tror, den er parkering. den kører fandme! Holy shit, gutter, det er for vildt, det er for vildt, men... For satan, det er fedt! Skal vi lige pulle... For satan! Og tilbage! Lige så stille! Sådan, man! Død! Og folk lige siger, at jeg ikke kan finde noget at gå i trotter. Det skide er jeg, bro. Jeg kan fandme godt finde ud af, hvor jeg tror, der er gasser. Så er de på en eller anden måde for den her ind her. Og det var ikke så godt, det her. Var det det? Og det var da dårligt kørt. Hvis du kører lige frem og tilbage. Prøv at se. Jeg har skiftet frem og tilbage i gear så mange gange, uden at den gik død. Jeg er faktisk
landbrugsmand lige nu. Okay, så kan jeg godt lige stoppe den her nu, tror jeg. Jeg tror bare, at den stopper sig selv, fordi motoren gik død. Jeg ved ikke lige helt. Jeg føler, at måske jeg kører den her lidt forkert. Jeg tror, jeg gør et eller andet forkert, end jeg tror, der her. Det virker ikke som, det er helt meningen. Så burde man gerne have en økse et eller sted. Dude, er det her spil bugget lige nu? Nej, her! Shit, dude. Den er glitch. Jeg tror, det er den der optimization mod, der fucker lidt op, tror jeg. Fuck, dude. Jeg har sådan noget fundet den, ikke? Så ved jeg ikke, hvad jeg har gjort. Jeg ved ikke, om jeg egentlig har sagt det, men det her er faktisk i min yndlings, altså, favoritspil. Altså, hvis jeg havde en top 10 liste af min yndlingsspil nogensinde, så ville det være en af dem. Og på trods af det, så må jeg godt nok tilstå, at det er måske lidt steneren. Det er måske ikke det her, der giver Steve Diller. Men det er projektet i det, ikke? Det er helheden i spillet, som der gør spillet så fucking fedt. Og det venter på, at der er smidt ting herop, og så venter på, at den her ikke løfter sig på sig. Den løfter sig en smule. Mit mål er, at når jeg dropper ting herned, at den ikke løfter sig, fordi at så er den fyldt op til randen. Fordi så realistisk er det her spil. Når du smider brænde ned i en bunke brænde, så bliver bunken større. Ligesom i virkeligheden. Så realistisk er det her spil bare. Altså, det er for vildt. Er vi snart færdige, please? Vi er færdige! Holy shit! Ligesom i virkeligheden. Når bunken er fyldt op til randen, så kan der ikke være mere i. Og træet, som du putter ned, det forsvinder bare fuldstændig. Sådan, mand. Så nu er vi faktisk bare klar til at få jobbet, som det sker på et eller andet tidspunkt. Så i morgen er min plan lidt, at vi sejler over til byen The City. Altså, det er der, hvor det sker. Hvis vi lige kigger på kortet her, så bor vi faktisk lige her i Keselin Para. Mit finsk, det er simpelthen så flydende. Og vi bor her, det er vores hus, der er måske, det er nok der, der er vores hus. Hernede har vi faktisk en båd, og så kan man sejle over til Perajavi. Ja, som der er The Town. Det er den her gruppe, man skal tage, jeg har faktisk været død tørst. Træ lige en godnatbrøjer, ikke også sgu? Tag lige en godnatbrøjer, det ved man lige så en, altså. Så kan jeg have nogle godnatbrøjer, det skal jeg have, altså. Det er 100. Det er for helt 100. Og så tror jeg faktisk, at vores forældre havde nogle alæber at se, så har vi lige en godnatpisser, ikke også? En godnatpisser og en godnatbrøjer. Flere godnatbrøjer, for vi er meget tørstige lige nu. Vi kunne måske også bare slappe lidt af med godnatbrøjer, faktisk. Og måske bare, hvad hedder det, tage noget fra vandhanen, egentlig. Ja, det var lidt bedre, egentlig. Okay, så inden vi tager over og handler ind, så skal vi også have noget med. Vi skulle have diesel-containeren, benzin-containeren, og så skal vi også bestille nogle ting. Vi skal bestille det her. Den her. Og vi skal bestille... Jeg tror bare, at det var der egentlig. For satan da. Får jeg bare hudafskravning og så... Nu sejler vi over til båden, til butikken, handler ind. Og der er noget mere, vi skal, inden at vi kommer over til båden, til butikken, som vi lige skal ordne. Og det sker lige om lidt. Nu skal vi lige passe på her, vi ikke sejler for langt. Nu skal vi lige herover, smider vi nettet i her, det er sådan et fiskenet der. Så er der også noget andet, vi skal have her. Jeg skal lige huske om... Vi kommer til at tage over et par gange igen, by the way. Det er det fyrkeri, der er her. Den her, den er vist meget nice, faktisk. For det er en lyskilde, som ikke koster noget strøm. Men den her er den, vi faktisk skal bruge allermest herfra. Den her er starten på det sorte marked, kan jeg godt fortælle jer. Boom. Jeg var lige ved at glemme den her, faktisk. Det var noget værd... for helvede. Er det venstre klik? F. Okay. Swoop. Sådan der. Skal vi have den her. Så den her skal vi have med. Så går vi herover. Får den til at gå op. Smider vores envelope på. Smider dieseltanken på her. Oh shit. Problemet med det er, at hvis den får for meget vægt om bagpå, så vælter den altså bare. Oh, what the fuck? For satan, hvad skete der? What the fuck? Min motorcykel er bare hype lige nu. Den hopper bare og danser. Og fordi
Det her med at have noget, jeg tror det er fordi han er nerfet motorcyklen. Og husk, der var et tidspunkt, da jeg lige startede med at spille det her spil, så var den her motorcykel lige blevet implementeret, og den var OP, dude. Den var seriøst OP. Du kunne have så meget bag på, så det var helt vildt. Altså, du kunne nærmest have et helt hus bag. Gik den lige ud igen? Det gjorde den kraftedeme. Okay. Der er en mand, der kommer her. Hvad så? Hvad så, mand? Hvordan kommer du fra? Skal lige, have noget bins? Ikke? Var du fuldstændig ligeglad med, og ved du hvad, så kan du også bare fuck dig, mand. Håber du bliver kørt ned. Bare ikke nogen, der kører i byen lige nu. Der er ikke nogen bil, der lige tilfældigvis har tænkt sig at komme og køre der ned. En bus. Okay. Er den åben? Vi har taget for tidligt afsted. Det her, det er en fejltagelse, man kan gøre ret mange gange. Det er, at man tager for tidligt sted hjemmefra. Der er faktisk en klokke derhjemme, men den kiggede jeg ikke på. Mest fordi det er et analog ur, og det kan jeg ikke finde ud af at bruge. Men der er heldigvis et toilet her, og som sagt, når man teaser, så tager det altså 2 timer. Så man teaser lige 2 timer her, og så er vi sgu good to go. Sådan der. Nu er det åbent. Nice. Så nu hvor det er åbent, så er de her også ready to use. Det er de ikke ellers. Ups. Anna. Anna. Så skal lige have. Hvad hedder det egentlig? Elefantnæsen. Næse? Nej. Hvad hedder det egentlig her i hånden her? Jeg har altid ingen anelse. Den der ting, som man nu holder benzin ting i, den skal lige ned i hullet. Det er det, jeg prøver at sige, men jeg ved ikke helt, hvordan jeg kommer til at lave den her let's play helt lige præcis. Jeg tror, det kunne meget hyggeligt at have en eller anden serie kørende på kanalen, men det her spil er virkelig slow. Altså, det tager rigtig lang tid. Måske lige betale benzin her hurtigt. Okay, så det vi godt vil have her, det her det er two-stroke fuel. Det er benz til motorcyklen og båden. Det her skal vi have. We need this shit. Vi vil også gerne have noget motorolie. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvor meget motorolie man skal have for at være det. Nej, jeg tror, det er brake and clutch fluid, vi skal bruge meget af. Jeg burde måske lige kigge i guiden, faktisk. Hvis du går ind på deres Wikipedia side, hvis du søger på... Hold da kæft, hvor du snakker. Hvad siger du til mig? Ja, det er bare skide godt. Og lige ved jo... ej, nu tisser. Ja, så kan du kraft det med at lære det, mand. Det var ikke lige den knap, jeg havde tænkt mig at klikke på, men nu fik du kraft noget tis i munden. Ja, men du er så gay, mand. Hvor satan. Nej, for det er forfærdeligt. Hvorfor er du blevet så skrald motorcykel? Hvorfor er du blevet så lort? Sådan var du også ikke før i tiden, kan jeg godt fortælle dig, der. Nej, det var færdeligt. Vi mangler faktisk kun den her tilbage. Det har bare taget så lang tid der. Jeg tror jeg næsten har været her i 20 minutters tid. Virkelig, virkelig 20 minutter. Så jeg tænker lige at gemme til hvis nu der sker et eller andet skrækkeligt i båden. Der kan godt ske lidt glitches, right? Okay, we're done, dude. Nu skal vi bare op på båden. Tror det lige, men det her det er faktisk den hurtigste måde at komme frem og tilbage fra hjem til købmanden på. Og det er en meget kedelig tur. Og på vejen hjem så er den endnu længere, fordi at båden er langsom på grund af vægten, right? Det er sådan et... Det her spil, det er... Det er satme vildt. Jeg føler ikke, der er noget spil, der ligesom det her, jeg ved det ikke, men den her kanal var fuldstændig kørende på DC i en lang periode. Et spil, hvor du bare går. Altså, definition på en fucking walking simulator, det er jo. Jeg tror bare, at sådan nogle her spil, det er jo bare mig, eller sådan noget. Jeg ved ikke hvorfor, det er som om, at et spil bare er så kedeligt, som noget kan blive, så uinteressant, som noget kan blive. Så falder jeg bare for det. Så er det bare mig, altså. Det, jeg elsker det. Jeg ved ikke hvorfor. Så en af de her er interessante, fordi at en af dem er med mad. Den anden er med...
så måske en begge to er ret interessant. Er det, den her har... Den her har det, vi skal bruge til at brygge alkohol med. Så inde i Wikipedia'en, så har jeg søgt på Kill You, som der er det, som vi ved at brygge her. Kill You. Og der står her, for at lave den perfekte Kill You, så skal man smide 6 bags of sugar og 1 packet of yeast. Okay. Men først skal vi have vand i den her. Vi skal også tisse lidt. Vi skal også lige tisse lidt i vandet. Kan jeg lige ekstra smag, hva'? Altså, det er det hjemmebryg. Det er hjemmebryg. Det er 100, da. Det er helt 100. Hjemmebryg med en egen lille ingrediens, du. Okay, ja. Så vi skal have 1 sugar. 2. 3. 4. 5. 6. 6. For helvede. Og en yeast. Og skal vi egentlig bare lukke låget. Og så putte meget gerne boble. Jeg plejer at sætte den her, fordi at når jeg går rundt her i huset, kan man sådan høre noget om den bobler leg. Hvad så er der nogen, der ringer? Hvad så? Hallo? Det er mormor. Ja, det er godt, mormor. Det er bare rigtig godt at høre. Ja. Jamen, det er skide godt, mormor. Ja. Ja, ja. Ja. Det var så mormor, der ringede. Og hun vil gerne have sukker. Hvad hedder det? Pøler. Eller mælk. Jeg tror til gengæld, jeg vil smutte for nu. Jeg har optaget i snart 1 time og 1,5 time. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal redigere det her, fordi at, det er lidt lang tid. Så det bliver lidt spændende at se, hvordan at lave det her. Men jeg håber, I har det pisse godt. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt. Jeg håber, vi ses meget snart. Ja. Brej, brej.